Ja, vi er jo så lige ved at være lidt travle i dem. Ja, det er lige ved at være nu, det er det altså. Ja, det er det. Det er faktisk lige rundt om hjørnet jo. Jeg kan godt mærke, at jeg får lidt sved på panden. Ja, men altså, det er jo også, som vi snakkede om lige før, ikke? Også ham Jesper der styrer alt det der. Det er jo næsten urimeligt, de krav, han stiller til os jo. Ja, det er lige på grænsen. Det synes jeg. Altså, jeg kan godt få lidt sved på overlæben også, for jeg synes, at det er lige ved at nærme sig. Ja, det er jo, noget af det er jo ikke så gennemtænkt heller, vel? Altså, det er ligesom om, det er bare sådan... Ja. Vil du have en kop kaffe i den? Det vil være dejligt. Vil det? Jeg har en 20, hvis du lige drikker ned på caféen og henter en kop. En god kop varm kaffe, det vil være så dejligt, Belinda. Henter du den lige? Ja, det kunne jeg godt lige gøre. Skal jeg lige... Ja. Ja, så ville det være dejligt med en kop kaffe. Der er ikke mere kaffe, Belinda. Der er en eller anden, der har drukket det sidste. Det er så typisk. Det er garanteret Anders eller Jesper igen. Ja. Eller Louise. Men det var godt løbet. Det var godt løbet. Jeg er gengæld rigtig glad for, at du er med i den her forestilling. Ellers så vi sæt ikke, vi ikke bare aftaler. Jeg tager nogle boldhav med og note. Og ved du hvad, så tager vi bare en termokan med noget kaffe i morgen. Som du kan drikke under forestillingen, for jeg får ikke tid. Jeg har så travlt. Det kan også godt være, at vi måske skulle prøve at øve de replikker der. Det ved jeg ikke, hvis jeg til. Ej, det magter jeg ikke, for jeg har så mange, jeg skal sige noget hele tiden i den. Jeg kan slet ikke klare det. Det er den ene store følelsesmæssige udlægning efter den anden. Det er op og ned og bakke. Det er der nemmere sluppet heldigt. Jeg ser ned hele tiden. Jeg har slet ikke noget at lave, synes jeg. Nej, du er også blevet brevrøv. Ja, det er nok det. Det er nok det. Men det er bare en aftale. Jeg tager noget kaffe med i morgen. Gør det? Ja, det kan jeg. Super. Jeg laver noget boldhav. Det lyder dejligt. Ja. Det er dejligt. Ja. Det siger vi. Ja, det er ordentligt.